igen. Nu har jeg fået en god vinkel igen. Så nu vil vi nok lave og filme. Jeg kravler op i pande, og hvis I ikke ved, hvad pande er, så er det sådan en her 8-kanter med rigtig små mål. Og Jakob han laver nogle tricks. Og jeg står bare ved indgangen, og så titter vi. Her ved pande, der er det ikke bare at plukke løs. Hvis der står en målmand, så skal I faktisk skills lidt. Så det er her, vi skal bruge de skills. I hvert fald et af dem, det er, at man går imod spilleren. Og forbi ham. Gør man sådan her. Det er jo rigtig godt skill. Med at forvirre ham. Men måske kommer han også bare imod jer. Så kan I også bare Skyde ind på mig. skyde på væggen, fordi så forvirrer I ham. Og nu vil jeg gerne prøve at vise et trick. Altså hvis man nu er kun en og en på pandaen. Altså for eksempel Jakob og mig lige nu. Vi er kun en på pandaen på hver side. Så er det for eksempel til bare sådan, hvis Jakob nu løber imod mig. Så gør jeg altid sådan her. Men man kan være nogle gange der er heldige med at rammer i mål. Så hvis du så der ham bare virkelig tæt på. Ellers kan man bruge den her måde. Nu siger jeg et lille tip. Man skal aldrig skyde hårdt. Prøv på der. Det nytter aldrig at skyde hårdt. Prøv se her. Det kan godt være, det hjælper mig nu. Men hvis man skyder hårdt, og så kan man ende med at få selvmord. Fordi de andre plukker den ind. Den her inderside, selvom den er lidt hård, så funker det rent faktisk. Og hvis man nu laver sådan her, og man nu laver sådan, man laver den her, man kommer til at lukke. Man kan aldrig score ind, hvis man laver en hård en. Men mens man gør sådan her. Ja, jeg tror ikke, I så det, men hvis man laver sådan her, man bruger frist. Men det kan man heller ikke. Men nogle gange hjælper det, nogle gange at gøre det. Der var faktisk en lille selvmord. Det var skam. Og hvis man skyder hårdt, kan man rent faktisk sende mere på selvmord. Ja, fordi hvis Så man jeg går op lige prøve og at slår. filme mod mit bål. Prøv at Så vi kan se, at mit bål der. Ja. Så laver jeg bare og laver en. Og så kan det godt være, at en modstander tager bolden og flytter den ind i mål. Men prøv lige at holde kameraet. Jeg har Eller noget andet. man gør sådan her. Prøv at filme mod mit mål igen. Man styrer sådan her. Og så er det, man ikke kan nå bolden, og den stille og roligt kører ind i mål. Og man ikke kan nå at løbe hen til den, så er det jo bare sådan, så er der selvmål. Ja. Prøv du lige at holde. Ja, og jeg vil lige vise et trick til. Jeg er faktisk også. Jeg er god til at flytte hårdt. Så har jeg haft nogle sko, der er rimelig gode til at flytte hårdt. Ja, som I kan se, de der flotte sko, han har på her. Ja, det er så ikke lige dem, men... Men de er næsten det samme slags. Det her det er bare hårdt. Hvis man flytter hårdt, så kan man ende med, at der er en, der kommer ind, og så vælger dem der. Ja, hvis der lige... jeg ser lige, at om cirka lige 2 minutter laver jeg lige et stills. Og det bliver nok lige sådan lidt overpower-stødlagtigt. Den viser bare lige stillet nu. Her. Kom med den der bold.